Mayday, det er jo en oplysningsorganisation, som har fandtes her i Danmark i siden 95. Og jeg har været med siden 97-98 stykker eller sådan noget. Og kom med i det, fordi at jeg blev opmærksom på, at foreningen fandtes. Og var på det tidspunkt i gang med at uddanne mig til heilpraktiker. Og synes at det lød der som en spændende organisation, der ville arbejde for, at så nogen som os kunne få nogle lidt nemmere vilkår, og at befolkningen som helhed kunne få lov til at vide noget mere om de her ting, omkring sundhed og sygdom. Som hele sigtet og målet med Mayday er jo at sikre, at folk får adgang til den viden og den oplysning, der skal til, for at de kan tage et informeret valg og beslutte sig i forhold til, om de vil have den ene eller den anden form for behandling, eller om de ikke vil have behandling, eller om hvordan de i øvrigt vil leve deres liv. Altså i forvejen, der går man jo meget ind for valgfrihed og for muligheden for at vælge alt muligt i vores samfund. Men når det kommer til sundhedsområdet, så er det ligesom om, at feltet det indskrænkes. Så har vi kun lige én løsning tilbage. Altså der er kun én slags skadestue, og der er kun én måde at gøre tingene på. Og langt hen ad vejen, så skal man måske også nogle gange være lidt heldig, når man så kommer ind i systemet for at få den rigtige eller den behandling, der gør, at man ikke kommer mere syg derfra, end da man kom ind. Og derudover så handler Mayday jo også rigtig meget om frihed. Netop den der frihed til at kunne vælge. Og til at kunne vælge fra i virkeligheden også. Det betyder, at når man skal træffe et valg, altså når man skal kunne vælge, og når man skal være fri til at kunne vælge, så skal man jo også have de informationer, der gør, at man kan træffe det valg. Det vil sige, at der skal være fri adgang til de her sundhedsoplysninger. Man skal have fuldt og helt at vide, når det handler om sygdomsbehandling for eksempel, eller når det handler om fødevarer, eller når det handler om forskellige miljøfaktorer og sådan noget, så skal man vide alt, hvad det her det handler om. Altså, er det noget, der er godt for mig, eller er det noget, der er skidt for mig, osv. Og vi skal have al forskningen frem på bordet, og der skal ikke være nogen underhåndsaftaler mellem industri og myndigheder, der gør, at der er nogle ting, der ikke kommer frem. Man kan jo ikke træffe et informeret valg, hvis ikke man er informeret, kan man sige. Så det handler meget om, at den her viden den bliver tilgængelig, og at det bliver tilladt at sige de her ting. Vi har jo et kæmpe problem på kosttilskudsområdet, som nok er større, altså problemet er større i dag, end det nogensinde har været. Der bliver jo hele tiden udfaset midler og afskaffet forskellige kosttilskud af flere årsager. En af de største årsager er, at man kan simpelthen ikke, altså man kan ikke få lov til at godkende dem, fordi det koster simpelthen for mange penge at få de her medicamenter godkendt. I virkeligheden så har man lavet en definition, der siger, at alt, der har en fysiologisk effekt, som har en dokumenterbar fysiologisk effekt, skal i virkeligheden være som minimum et naturlægemiddel eller et lægemiddel. Og så kan man sige, så er man jo sådan set lidt ude og skide, for at sige et meget bredt, ikke også? Problemet er jo, at hvis man tager sådan noget som helt almindelig postevand, altså og drikker vand, så har det en fysiologisk effekt på kroppen. Jeg ved godt, at man ikke må sige, at man kan forebygge dehydrering med at drikke vand. Altså, det er jo for eksempel ikke tilladt at sige, at vand kan forebygge dehydrering. Fordi det er ikke en lovmæssighed. Altså, selvfølgelig forebygger vand dehydrering på den måde, at hvis man drikker vand, så bliver man sjældent dehydreret. Men man kan rent faktisk godt blive det alligevel, hvis der er nogle andre faktorer inde i billedet. Man kan også komme til at mangle
forskellige salter og sådan noget. Og så kan man rent faktisk godt være sådan teknisk dehydreret alligevel. Men også fordi, at dehydrering, det er jo en diagnose. Altså det er jo et, der begynder man jo at bevæge sig ind på lægens gebet i forhold til at måtte diagnostisere og i forhold til forskellige ting. Og det er blandt andet også derfor, at flere forskellige naturlægemidler og kosttilskud har fået fjernet og redigeret i deres betegnelse, altså den beskrivelse eller anprisningstekst, som de har haft, hvor man før i tiden måtte skrive, hvad de kunne og hvad de ikke kunne. Men i og med, at man er nødt til at beskrive tilstanden, som de virker på en eller anden måde, så begynder man at begive sig ind på det her diagnostiske felt. Altså for eksempel må man ikke sige, at Pericon er effektivt mod depression, fordi depression det er en medicinsk diagnose. Men man må godt sige, at det virker godt mod nedtrykthed, fordi det er ikke en medicinsk diagnose, det er bare en tilstand. Men i virkeligheden, hvis man sådan stiller det helt firkantet op, så er Pericon, lykkepiller og alle de andre medicamenter langt overlegen og virker langt bedre og har ikke i nærheden af de samme bivirkninger, som de andre medicamenter har. Men det vil man ikke fortælle folk, og det er jo et problem. På samme måde med forskellige miljøfaktorer i vores samfund, altså det kan være problemer med udstødningsgasser eller flyforurening eller hvad det måtte være, som jo også udgør en massiv sundhedsrisiko, men som befolkningen stort set ikke aner noget som helst om. Altså for eksempel er det jo et kæmpe problem, at vi i Danmark har så mange dieselbiler, som vi har, fordi at der er stort set ikke nogen af dem, der har effektive filtre. Og dieselforurening er jo et meget større problem, eller udgør en meget større sundhedsrisiko for befolkningen rent forureningsmæssigt, end benzinbiler gør. Og i takt med, at der er kommet flere og flere dieselbiler, så har man selvsagt også meget mere dieselpartikelforurening, end man før har haft. Og samtidig så har man en meget, meget intensiveret flytrafik, som også laver præcis de samme ultrafine partikler. Og det vil sige, at man har rigtig, rigtig meget partikelforurening i luften, men man fortæller ikke befolkningen noget som helst om det. Og sådan er det med rigtig mange andre ting også, som, og det handler måske også om fødevarer og medicin generelt, at problemet er jo, at når der kommer industriinteresser, som jeg sagde før, når der begynder at komme et samarbejde mellem en producerende industri og de myndigheder, der i princippet er sat til at beskytte befolkningen mod den her industri, begynder at samarbejde og lave aftaler om grænseværdier og forskellige ting og sige eller vedtage, at de og de doser, de er sikre nok, eller det og det omfang af forurening er godt nok osv. Og igen bliver vi ved med at blive klar over, at de grænseværdier, vi havde i 60'erne og 70'erne og 80'erne osv., de var alt for høje i forhold til mange af de her ting. Og vi ser jo resultatet af det i dag. Altså mange af de ting, som man også råbte højt om i tilbage i tiden, altså hvad ved jeg, tobak, asbest, forskellige andre former for miljøproblemer, sprøjtegifte og tungmetaller osv., det viste sig jo efterfølgende, at det var og er massive problemer i dag. Men dengang var der så store industrielle interesser, der gjorde, at der blev lagt låg på, så oplysningerne ikke kom ud til befolkningen. Og mange af de her ting blev jo brugt i et omfang, som de aldrig ville være blevet brugt, hvis det var, at befolkningen havde haft kendskab til, hvad det var for noget skræmmende. Jamen, Mayday har sådan flere forskellige kommunikationskanaler. Altså, før i tiden, der var vi meget sådan fysiske på den måde, at vi havde et fysisk nyhedsbrev, som vi sendte ud til folk. Vi havde et sekretariat en overgang også, som besvarede telefonopkald og som svarede på mails og så videre. I dag, der har vi sådan mere elektroniske, fulgt lidt med tiden. Det er både godt og skidt på den måde, at vi er kommet på nettet i et omfang, som gør, at alt, hvad vi har lavet og alt, hvad vi har bedrevet, det kan man finde inde på vores hjemmeside, mayday-info.dk. Alle de gamle nyhedsbreve og så videre ligger derinde, og al den nye opdaterede oplysning til borgerne ligger også derinde. Vi kom på Facebook, både med en gruppe og med en side, hvor der dagligt kommer nye indlæg,
om forskellige ting, som folk bør gøres opmærksom på, eller ting, som er uretfærdige i forhold til frihedsrettigheder, i forhold til forskellige ting. Og så har vi jo stadigvæk en medlemsskare, som får et elektronisk nyhedsbrev også nu, cirka en gang i måneden, med nyt om forskellige ting. Så vi kommer rigtig bredt ud med vores ting i dag, i forhold til, hvad vi gjorde for 10 år siden, eller tilbage i 95, da det kun var på papir det hele. Og vi er blevet mere aktuelle på den måde, at vi hurtigere kommer ud med tingene i dag, end vi gjorde dengang. Altså dengang, der havde man måske også mere mærkesager på den måde, at man tog et eller andet emne op, og så gik man fuldstændig i kødet på det, og gik i bund med det, og sendte noget materiale ud, eller lavede en kampagne, og kørte den ud på altså landsdækkende. I dag der er vi sådan lidt mere, jeg vil ikke kalde det flyvske, men vi er sådan lidt mere spredt fægtning, hvor vi dækker mange flere områder, samtidig med, at vi stadigvæk har nogle fokusområder også. Blandt andet noget omkring patientrettigheder. Retten til at bestemme over sin egen krop, for eksempel når man bliver indlagt på sygehus, hvad enten man måtte være vågen eller bevidstløs eller under operation eller et eller andet. Der bliver der lobbyeret meget voldsomt i de her år på at få lov til at blandt andet at bruge folk, der ikke selv har deres fulde åndskraft til at bruge til forsøg, til medicinske forsøg, altså uden samtykke, og indføre noget, der hedder efterfølgende samtykke, hvor man, og det er jo fuldstændig, det er jo sådan et dobbeltord, altså det findes jo ikke. Man kan jo ikke give samtykke til noget efterfølgende, fordi hvad nu, hvis man ikke gør det, så er forsøget jo gennemført alligevel, ikke også? Vi har i forvejen en masse aftaler med forskellige andre grupperinger rundt omkring i verden. Blandt andet har vi et samarbejde med The National Health Foundation i USA, NHF, hvor en af ham, der er nuværende præsident for organisationen der, har været medlem af vores bestyrelse på et tidspunkt. Og vi har haft et samarbejde med dem omkring det kostlovgivende samarbejde, der hedder Codex Alimentarius, som er sådan en overnational, altså over international organisation, som arbejder med at lave retningslinjer for fødevareproduktion, kosttilskud, vitaminer og sådan nogle ting i verden. Hvor vi har på et tidspunkt også har siddet med som observatør. Vi kunne sidde og se alle tingene passere for vores øjne, men vi kunne ikke rigtig gøre noget ved dem. Men vi havde dog trods alt fingeren på pulsen og kunne rapportere hjem til baglandet, når det var, vi kunne se, hvad der nu var på vej. Og i kølvandet af det, der lavede vi en kosttilskudskampagne, efter at der blev ryddet gevaldigt op i kosttilskuddene med nye krav til hvad man måtte skrive og hvad man måtte kalde ting osv. Og det er selvfølgelig begrænset udbuddet og det man har adgang til som borger. Men ellers så får vi jo mange ting fra nettet også. Vi har et rigtig godt samarbejde med flere læger her i landet. Holistisk orienterede læger, som også har hver deres mærkesag, kan man sige, og som arbejder med oplysning. Det gør man helt automatisk, når man er inden for den her branche, tror jeg. Så kan man ikke lade være, fordi når man finder ud af noget, så har man simpelthen en ubændig trang til at fortælle andre om det, altså mest fordi man måske selv lidt synes, at kan det virkelig passe, at det er sådan, ikke også? Og derfor så vil man dele det med andre og fortælle dem, at de synes lige, der er noget her, du skal være opmærksom på, fordi det lyder godt nok utroligt, men det ser ud til, at det er rigtigt nok, ikke også? Og sådan er det på rigtig mange områder. Vi har her for nylig haft et samarbejde, eller det er sådan set et igangværende samarbejde, men vi har afsluttet det første arrangement i samarbejde med Vaccinationsforum, som er en forening, der arbejder med oplysning omkring vacciner og
fortæller om både fordele og ulemper ved vaccination og hjælper med oplysning og støtte og vejledning og hjælp til nogen, der bliver vaccineskadet. Og der havde vi et arrangement her i starten af 2014 her med Carsten Magn Hansen, kendt som radiodoktoren, hvor han holdt et oplæg omkring vaccination, meget bredt funderet egentlig. Og han kommer igen i september i år med Anne-Charlotte Stewart, som har arbejdet for vaccineproducent og været med til at udvikle Gardasil-vaccinen, den her mod HPV, som der har været en hel masse debat omkring. Og hun var egentlig kun med i det indledende arbejde omkring udviklingen af vaccinen, fordi hun sprang fra, fordi hun, som hun selv siger det, kunne ikke stå inden for det arbejde, der blev gjort, og det videnskabelige var ikke i orden omkring det. Og det er også noget af det, vi har oplyst om i Mayday, at vi siger, jamen det ser ud som om, der tilsyneladende ikke rigtig er nogen sammenhæng mellem at være HPV-inficeret, altså have den her HPV-virus i kroppen, og udvikle livmoderhalskræft. Det kan godt se ud som om, at man faktisk sagtens kan udvikle livmoderhalskræft uden at have HPV-infektion, men man kan også meget vel have HPV-infektion uden nogensinde at udvikle noget af det andet. Og pressen har jo haft rigtig travlt med at kalde den her HPV-vaccine for en kræftvaccine, og nu ser det ud som om, at aktuelt trækker man lidt i land og siger, at det har man da aldrig sagt, for det var da ikke sådan, det var. Altså, det var jo en vaccine mod HPV og så videre. Men jeg fornemmer, at vi mobiliserer en eller anden form for effektiv modstand mod noget af det her lobby- og reklamearbejde, som vi oplever, især fra medicinalindustrien, men i høj grad også fra nogle af de andre interessenter på området, som på en eller anden fantastisk vis, altså langt hen ad vejen må man jo tage hatten af for dem, fordi de har virkelig været dygtige, de har gjort deres arbejde grundigt med at få placeret folk i forskellige styrelser og udvalg og så videre, sådan at man faktisk har næsten kan dirigere myndighederne rundt i managen. Og det samme med pressen for den sags skyld. I og med, at hvis man ligesom går bagom systemet, kan man sige, så bliver man også klar over, at det er ikke vores politikere og vores demokrati, der tager beslutningerne, men måske lige så meget nogle lobbyister og nogle virksomheder, som planter nogle idéer, som de så får politikerne til at stemme for eller imod. Så derfor så handler det også lidt om, at selvfølgelig skal man oplyse politikerne, men man skal også samtidig oplyse politikerne om, at den information og den motivation, de får til at stemme enten for eller imod forskellige forslag, og som de får andre steder fra, kan være voldsomt farvet af, at der kan være nogle økonomiske og nogle interessemæssige konflikter. Blandt andet så oplyser vi meget ofte om, når der kommer noget i pressen omkring forskellige emner, altså det kan være medicin, eller det kan være vacciner igen, eller forskellige ting, så gør vi opmærksom på, der er mange medier, der har sådan en kommentar, modul eller debatforum eller sådan noget under artiklen. Og der gør vi et stort nummer ud af at pege på, hvis man har brugt en ekspert til at udtale sig om et eller andet emne, at den her ekspert kan have nogle interessekonflikter. Blandt andet er der jo nogle lister hos Sundhedsstyrelsen, hvor man skriver, hvilke læger, der har samarbejdet med medicinalindustrien. Og så mener vi jo ikke, at det er rimeligt i forhold til befolkningens sikkerhed, at det er eksperten, der samarbejder med producenten af det pågældende lægemiddel, der skal gå ud og fortælle befolkningen, om det er sikkert eller ikke sikkert at bruge. Og det sætter vi så spot på en gang imellem, ved lige at minde folk om, at det er sådan, det forholder sig, at den
ekspert, der er nævnt i artiklen, som siger, at det kan man roligt, og det er der ingen problemer med. Han er sandsynligvis ikke den rigtige at spørge, fordi han har en interessekonflikt. Men selvfølgelig har vi også, vi har også politikere decideret, og vi har faktisk politikere, som vi har et forholdsvis godt samarbejde med. Jeg vil lige ved at sige, næsten i alle grupperinger, altså i hele det politiske spektrum. Nogle kunne måske tro, at Mayday hørte mest til over på den politiske venstrefløj, med tilbage til naturen og så videre. Men fordi vi også har det her frihedsbegreb med inden, så oplever vi faktisk ofte, at støtten den kommer lige så meget fra repræsentanter fra både Dansk Folkeparti og Liberal Alliance og Venstre for den sags skyld. At der sidder altså nogle forholdsvis vågne mennesker der og holder øje med, at det hele ikke bliver til en diktaturstat. Og råber op, når det er, at det så alligevel trækker i den retning. Jamen, der er to måder, eller der er sådan set flere, men primært kan man jo gå ind på nettet på mayday-info.dk. Det er vores hovedhjemmeside. Der er en menu derinde, hvor man kan læse om vores emner eller vores temaer. Der er på forsiden sådan en menu med sidste nyt, hvor vi hele tiden sørger for at trække de aktuelle emner frem. Der er henvisning til vores nyhedsbrev, og der er også en mulighed for at tilmelde sig til de her nyhedsbrev. Nyhedsbrev, det koster ikke noget. Det er en e-mail, som man sender afsted, og så får man simpelthen i sin mailbox cirka en gang om måneden det her nyhedsbrev fra os, hvor man kan blive oplyst om forskellige emner. Og der er man selvfølgelig også velkommen til, så frem man er i en position, hvor man har adgang til oplysninger, der fortjener at komme frem i lyset, og henvende sig til os og prikke os på skuldrene. Altså jeg betragter Mayday som sådan en whistleblower-ordning, før den fik det navn i virkeligheden. Altså der er jo rigtig mange, der har arbejdet inden for det etablerede system, og som er blevet klar over nogle ting, som er kommet til Mayday og til andre organisationer og oplysningsfora, og har udbredt den viden, de har, fordi at nu kunne de ikke stå model til mere sammenspist et eller andet halløj. Så det er sådan de to grundlæggende måder, men selvfølgelig kan Mayday jo heller ikke eksistere uden medlemmer. Så den sidste mulighed, man har, det er, at man melder sig ind i foreningen. Det står også faktisk på forsiden af vores hjemmeside, hvordan man gør det. Og for helt almindelige medlemmer, der koster det 200 kroner om året. Og for de 200 kroner, der er man fuldgyldigt medlem. Det vil sige, at når vi har nogle arrangementer, hvis vi laver et foredrag eller et eller andet, så har medlemmerne fortrinsret og fri entré, inden vi begynder at sælge de øvrige billetter. Og det kan jo nå at blive til noget, kan man sige. Det er typisk foredrag med nogle af de her kapaciteter på området. Altså vi har haft læge Søren Flytli, som arbejder som alternativ eller som almindelig praktiserende læge uden receptblok, som man selv kalder det. Vi har haft Carsten Vagn Hansen, vi har haft forskellige andre alternativt tænkende. Hvert år på vores generalforsamling, som ligger i maj, som jo knytter sig til lidt til vores navn, Mayday, der har vi også et foredrag med en eller anden kapacitet. En kendt person tit og ofte, som kommer og holder sådan en pep-talk eller et foredrag eller en workshop eller et eller andet, hvor vi ligesom bliver oplyst på et dybere plan.